Ja, hej. Jeg synes, det her fællessang, corona-fællessang, bliver lidt trivielt, så jeg synes, vi skal have lidt corona-rock og rull. Så det har jeg tænkt mig at give jer i dag. Jeg skal lige præsentere mit nye dyr her. Netop ankommet fra Tony nede i Bayern, købt på eBay. Et rigtig fedt instrument. Fender Stratocaster. Lavet i Mexico 2007. Og den kan bare det der. Men lad os sætte lidt strøm på og lidt trommer på. Og så kan I jo bagefter prøve at gætte, hvad det var, I hørte.